Thank you.
her, velkommen til Bergen, hvor vi landede 5 minutter før vores tidstabel. Af sikkerhedsmæssige hensyn bedes du beholde sikkerhedsbæltet spændt, holde stoleryggen og bordet omslået, hold midtergangen og nødudgangene fri for håndbagage, indtil skiltet med sikkerhedsbæltet er sluppet. Og du må nu gerne bruge din mobiltelefon. Når du åbner bagagehylden, så gør det forsigtigt, så bagagen ikke falder ud.